Man, altså, der er så mange ting, at jeg næsten ikke kan nævne dem alle sammen. Om lidt, så kommer der et verdensdummer. Man kan gå op på bakken, ja, og man kan gå ind på scenen og se, om der sker nogle ting der. Og man kan stå i den lange, lange, meget lange pandekagekø, og man kan også godt blive malet. Ja. At det her, det er mit 6. år, jeg er på børnefest. Det tror jeg også.